Klokken den er allerede lidt 12. Og det var simpelthen fordi, at jeg kunne ikke få det søvn i går. Men jeg ved ikke, om I kender det. Nogle gange så kan man bare ikke få det søvn. Og tankerne de kører bare rundt, og man sidder og tænker på, hvad man skulle have sagt til en eller anden person til en eller anden, på et eller andet bestemt tidspunkt. Eller lige pludselig sidder man bare har en fysikteam med sig selv. Så tænkte jeg på i går, jeg kan da lige prøve at lave nogle mavebøjninger. Jeg laver det lige, bare lige et eller andet i sengen, bare lige for at blive sådan lidt træt. Ja, det hjalp så ikke. Så blev jeg bare mere frisk af det. Så det endte med, at jeg til sidst måtte sætte på Spotify en playlist, der hedder Dreamland. Men man skal virkelig koncentrere sig om musikken og tvinge sig selv til ikke at tænke på andre ting, mens man lytter til det, ellers så fungerer det faktisk stadig ikke for mig. Det, som videoen skal handle om i dag, som I nok kan se ud på titlen, det er, at jeg kommer til at vise jer mine sådan, tre små træningssessions, jeg plejer at lave stort set hver dag, som er for mave og røv og lår. Så tænker jeg, at jeg vil lade være med at klemme i det, så I kan træne sammen med mig. Fordi det kender jeg et par stykker YouTuber, der gør, og det synes jeg er meget federe, for så kan man ligesom træne sammen, i stedet man skal sidde og stoppe og sådan, okay, der er 5 af dem der, okay, 20 af dem der, okay. Altså, det er sådan lidt ikke knap så fedt. Ja, så det håber jeg, I synes godt om. Hvis I er klar, så kan I jo sætte telefonen eller computeren ved siden af jer, og så kan I træne sammen med mig. Og det skal lige siges, at jeg selvfølgelig ikke er fitnessinstruktør eller noget som helst. Jeg har trænet ret meget som fitness-relateret træning, og har lært af blandt andet hende, der hedder Lind, som jeg lige kan sætte hendes Instagram herned til, fordi hun har virkelig, virkelig mange fede træningsvideoer. Og det samme med en, der hedder Workout Pernille, som jeg lærte at kende i den var i LA med danseuddannelsen. Og selvfølgelig en masse andre YouTubere, som er fitnessinstruktører og ved, hvad de laver. Og lytter rigtig meget til, hvad de siger omkring, hvad der er godt at gøre og hvad der ikke er godt at gøre. Lidt ved jeg i hvert fald. Så går vi sgu i gang. Vi starter med mave. Og der kan man tage stå ned for neden her, hvad det er, vi laver og hvor mange vi laver af dem. Og så bliver det lår, og så bliver det røv. Thank you.
du har brug for lidt mere pause end de pauser, jeg laver under her, så trykker du selvfølgelig bare stop på videoen. Du skal jo tage dit eget tempo, ikke? I den her mavesession er at få en smallere talje og at få mavemusklerne hernede for neden frem. Og det er blandt andet, når vi laver den her kom op. Der er det de nederste mavemuskler, vi træner. Og når vi laver for eksempel den her til siden eller den her dip planken til siden, så træner vi mavemusklerne i siden og får en smallere talje. Så er der lige en lille low session. Det første ting, jeg altid har hørt i forhold til at træne rigtigt, det er, at når man står i sådan positioner som den her, så skal man helst ikke lade knæet gå ud over tåen, da det ødelægger knæet. Så det er i hvert fald noget, jeg kan lære jer. Something.
træner her, er mest musklerne herinde. Det er sådan noget, jeg slet ikke har styr på. Men inner thighs, som der jo altid står på de forskellige YouTube-videoer. Så er det til røven. Og den er fucking hård. I lårene og i røven det her. Men vi er done! Woohoo! Næste step er badet. For cirka et halvt år siden, tror jeg, der sagde min mor, jeg tror egentlig, at det der med slips bliver lidt moderne igen, fordi det var det nemlig, da jeg var ung. Så var sådan, ja, det lyder grimt. Det gider jeg sgu ikke have på, typisk mig at sige sådan til min mor. Og nu er jeg begyndt at se det, og nu er jeg begyndt at elske det, og det er så typisk. Så nu prøvede jeg det af. Min fars jakke, min fars slips, og resten af mit eget tøj, at skoene faktisk har lige lånt min mor, fordi det synes jeg passede lidt bedre. Det er sådan lidt skolepige-agtig look. Jeg er selv ret vild med det faktisk, så det tager vi sgu da lige nogle Insta-billeder af. Lige nu der sidder jeg og laver sådan en moodboard, fordi jeg fik lidt inspiration fra en YouTuber og blogger, der hedder Charlotte Caroline, hvis jeg er med. Sådan her ser den ud, hvor man bare kan tilføje for alle mulige forskellige hjemmesider, og så lave sin egen moodboard herinde. Det tænker jeg vil lave nogle blogopslag med, og så håber I bliver inspireret til en masse forskellige outfits, og hvad der bliver moderne her snart. Og det er egentlig bare det, jeg skal bruge min aften på. Ja, så jeg tænker bare at slutte den her vlog af nu. Og så håber jeg, at I kunne bruge min lille workout session til noget. Og jeg håber, I stadig er sunde og raske, og at I trives i den her karantænetid. Husk at gøre mig super glad ved at subscribe og like den her video, og gerne kommentere, hvis I vil have flere af den her video, de her videoer, eller hvis I har nogle andre idéer til, hvad jeg kan lave. Eller bare hvis I har en eller anden sød kommentar, I gerne vil give mig. Det vil jeg blive rigtig glad for i hvert fald.